Så vi er i gang. Halvmarathon nu, mandag, 7:00, 50 mennesker, søgerne, 5K. Løbet i en måned. Har du set træerne? Nej, jeg har ikke træerne, mand. Der er mange ting i gang, men det er bare holdt. Nej. Jeg glæder mig. I wanted to do this, but I'm holding something. Skriv, det ved jeg ikke, om vi skrev allerede, skriv, det hoodie, eller på halv, og så sige sådan der, at du har 10 minutter efter første runde, hvor der er en breathwork derude. Fordi om du er her, eller om du er derovre, det er jo ligegyldigt. Men er det ikke koldere for folk? Jo, men du er jo udenfor. Folk går udenfor lige meget hvad. Jamen i badetøj? Ja, folk er jo udenfor. Men hvis vi laver den inden, så er det jo tøj. Ja. Altså i forhold til, hvis du tænker på kulde, og folk bliver syge, så tænker jeg, at det er bedre at gøre det inden. Så bare sige, at vi starter med det, folk har tøj på, når den er færdig, så vi tøj af, og så kører vi en gus. Ja. Er kaos, eller? Nej, det er bare vejret jo. Man kan jo ikke regne med noget, det er jo Danmark jo på banen. Men det er mere bare det der med, at der har 4 dage til halvmarathon. Vejret er sådan lidt risky, det er fint nok lige nu, men det kan skifte om en halv time. Så det er mere det der med, at jeg ikke vil have, at folk skal blive syge. Ja. Jeg synes, det er rigtigt, der er... Letting go in 3, 2, 1, let go. Chest, inhale. Helt lightheaded. Fuldstændig. Og så er det direkte det samme. Det var varmere end sidste gang, så jeg sprøjte lidt til sidst. Jeg synes ikke. En gang til. Altså en djævel, der bare sad her og var sådan, du skal bare gå. Du kan ikke mere, du er træt. Gå. Og den her, der var sådan, bare bliv ved. Og jeg vidste ligesom, at min tid, 31, den var langt væk. Så der var også noget ego i, hvad er så meningen med det her? Hvis jeg ikke, mit mål er væk. Lang tid siden. Ej, jeg har sådan savnet dig.
Let's go! Det er sådan. Jeg håber på den vandsiden, eller bare på sådan i forhold til... Jamen også med vejret der til at starte med, og så til Pandertalk. Altså... Bare med alle steder også. Fucking nice. Altså jeg er så også fucking glad for, at vi gik med den der løsning, om vi skulle... I love my watch. I have an order left on. So I'm loving my watch. Everything. Yes. Er der flere? Der er flere, ikke? Ja. Kids inside. Oh well. Whose birthday are you going to? George. Aye, cute. It's my friend. Aye, bye. Love you. Jeg har hørt det der, det er gode. Det har været en sindssyg uge. Det er vores sidste sådan, store activation før race. Så man kan slappe lidt mere af nu, ikke? Men vi er der nu, mand. Folk kommer. Folk har det godt. Folk har det godt. Mange skal løbe. Der er mange, der ikke drikker. Fokus på i morgen, ikke? Let's go. Get it. Ja, jeg forstår ikke, hvad det er. Hvorfor en spot, mand? Så bare sådan der, de aller sidste sekunder, vi har. Fuck sjovt. Klokken er sådan noget 5. Best of luck. You got it. No, you got it. Dansk eller engelsk? Lige pludselig. Jeg var fra dansk til engelsk. Ej, jeg vågnede. Jeg har været lidt småsyg de sidste 2 dage. Så jeg vågnede lidt ekstra syg og så har bare været tidligere op og drikke noget te. Så jeg prøver sådan lidt at fjerne den tanke om, at det, du ved, jeg har lidt. Så bare... We have 1,300 fantastic.